Syrien, altså. Klaas! Ja. Klaas, har du drukket min cocktail? Nej, det har jeg sgu ikke dog. Klaas, det synes jeg er altså dårlig stil. Går du ikke ned på hjørnet og køber noget nyt så? Din mor står nede på hjørnet. Du skal sgu købe ind. Ja, så vil det i hvert fald ikke være første gang, du skal betale for sex. Du er så grim, altså. Fuck det her. Fuck hvad? Fuck det her. Det går. Nej, det gør ikke. Jo. Nej, det gør ikke. Sæt dig ned og lav fucking sige dine replikker, Børge. Nej, jeg skal ikke sige dine nogen replikker for dig. Sig nu bare dine replikker. Jeg tager den igen. Nej, vi tager den igen. Fra starten. Vi tager den igen, folk. Fuck dig. Fuck dig selv. Fuck dig, mand. Du er så grim. Det er det sidste gang, jeg gør noget for dig. 1, 2, 3, værsgod. Kæmpe